Velkommen til Kaffesnak med håndværkerne. I 4 afsnit besøger jeg, Allan Torp, 4 forskellige designhåndværkere med hver deres speciale. I en verden, hvor køb og smid væk-kulturen har taget overhånd, kigger jeg nærmere på, hvorfor ægte håndværk er bedre, hvad der ligger bag processen og giver dig en bedre forståelse for de forskellige håndværk. Jeg er teamet op med Nespresso og møder de 4 håndværkere i hvert afsnit med en ny maskine og nye, lækre, genanvendelige kaffekapsler. Kig med, når jeg i 4 afsnit besøger lokale håndværkere, der alle elsker det gode håndværk og selvfølgelig en god kop kaffe. I dag er vi på Frederiksberg. Vi skal ind og kigge på lamper hos Tom Rosau, og jeg har selvfølgelig Nespresso-maskinen med. Så Tom, jeg har kaffen klar. Var det skønt? Ja. Altså, er du sådan en kaffedrikker? Jeg er i den grad en kaffedrikker. Det bliver nogle lange dage hernede? Det bliver både nogle lange dage hernede, men alene hvad kan man sige, for at komme i gang om morgenen, skal der fyldes koffein på systemet. Jamen, så er det jo det helt rigtige. Bestemt. Fedt. Men jeg har glædet mig så meget til at komme. Jeg ved jo nærmest ingenting om at bygge lamper, så jeg tænker, det er jo det helt rigtige sted, jeg er kommet. Ja, altså jeg ved en del om at bygge lamper. Tom, hvor længe har du været i gang hernede? Jamen, jeg har været selvstændig i 22-23 år. Og efter et par år, så begyndte jeg at arbejde med strimler i plastik og sætte dem sammen på en måde, hvorpå at når man så drejede på skærmen, så kunne lampeskærmen få forskellige former. Og det var sådan lidt a la det, vi ser her. Det var 20 strimler i plastik, som var sat sammen, og så ville jeg prøve at lave den lampe i et andet materiale, et materiale, der var lidt mere rigidt og meget gerne i træ. Og så stille og roligt fandt jeg frem til noget finsk finær, som kan det, som både er fleksibelt og stift og rigidt på den rigtige måde. Men er der ellers grænser for, hvor meget det her kan? Ja, det er der bestemt, ikke? Altså, jeg vil sige det sådan, det kan meget, men det kan kun, altså det kan faktisk rigtig meget. Ja. Okay. Vi skal helt derned, ikke? Jo. For at der sker noget. Og jeg ved jo, at du har nogle nye materialer, nogle lamper med noget nyt materiale. Skal vi ikke prøve at kigge på det? Lad os gøre det. Fedt. Nu kiggede vi på birkefinæren tidligere med for eksempel TR5'eren her. Og der har vi introduceret et nyt materiale, som er en polycarbonat med polyetylenfibre ovenpå. Og det er, jeg synes, det er et lækkert materiale, fordi det har sådan en umiddelbar stoflighed. Ja, det er plast, men det er ikke bare den her glatte plast, som man kender det i mange sammenhænge. Det føles mere som et tekstil. Det er spændende at finde ud af, hvor god du er til det. Ja, jeg vil meget gerne prøve, hvis du har en lampe, jeg kan samle. Jeg har i hvert fald tilpas mange strimler til, at du kan give det et skud. Ja, men skal vi ikke gå ind og prøve det? Lad os det. Og så lægger du den op imod plasten der, som styrer retningen ind imod centrum. Og så skal du skyde lamellen på den her træring, vi har der. Så den der skal du lige have en tand længere ind faktisk. Lige perfekt. Intet mindre end perfekt. Det er jo også ret unikt det her i virkeligheden med, at du har værksted på Frederiksberg. Eller bare sådan, altså, der er jo sådan en tendens til, at rigtig mange flytter produktionen
væk fra Danmark, Ja. og måske endnu længere væk end bare i Europa. Ja. Kan du ikke, hvorfor har du valgt at have den her? Jamen, der er forskellige overvejelser i det. Der er noget ren logistik i det i forhold til at have en lille virksomhed, hvor at tingene er tæt på. Hvor at vores, vores kvalitet hænger jo sammen med naturmaterialer, hele tiden at være opmærksom på, hvad er det, vi arbejder med. What you see is what you get. Ja. Det er ikke en floskel, at det er made in Denmark. Man skal kigge ind igennem vinduerne og konstatere det for sig selv. Og det er jo virkelig også noget, især i udlandet, de måske virkelig synes er spændende. Ikke nok med, at det er dansk design, det er virkelig også made in Denmark. Ja. Og så det er jo virkelig et kvalitetsstempel også i virkeligheden. Jamen Tom, jeg tænker, at jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme og få et lille indblik i hvad det er, du laver, og få en lidt større viden om at bygge lamper. Det var sjovt at prøve, og tak for kaffe, var jeg lige ved at sige. Det er mig, der takker. Så må du i gang med at bygge lidt mere. Det har været en absolut fornøjelse. Kan du have godt. Tak for det. Lige måde.